Sving så langt! Ja! Sving så langt! Hvor er Ravn? Kig lige nogle gange, Storke. Hvor er det nogle gange Storke? Hvor man på så? Hvordan drikker din sodavand? Prøv at du har 3 sekunder til at fjerne det der. Jeg filmer ikke på dig. Jeg sidder og filmer. Fucking, jeg smider det ud over dig. Okay, jeg sidder og filmer Hayford jo. Abekat, mand. Man kan jo slet ikke se dig i billedet. Abe. Hvorfor er du så langt ude?